Hej, mit navn er Michael Vestergaard. Jeg vil i denne videoguide vise, hvordan man bestiller et af vores emaljeskilte. I det her tilfælde har jeg taget udgangspunkt i, at vi skal bestille emaljeskilt med familien. Navneskilt 14x20 ovalt med familie. Ved at klikke på vores billeder kan I få dem op i store størrelse. Emaljeskilte fås med 5 figurer, som man frit kan vælge mellem i balancen hernede under. Og anden tekstlinje består af 19 karakterer. Skiltet kan vælges i de 4 rundfarver, som vi har: sort med hvid, grøn med hvid, blå med hvid og hvid med sort. Man kan vælge karakteren far, mor, pige, dreng, kat, hvid hund, sort hund, lille fisk, mus, stor fisk, skildpadde, fugl og roser. Man udpeger senere i bestillingen disse figurer. Læg skiltet i kurven. Det er her lagt i kurven nu. Og tryk på kurv. Tjek, at det er den rigtige vare, du har bestilt, og prisen stemmer overens med dine forventninger. Her taster du dit navn og adresse. Her i tekstlinje 1 skal du beskrive, hvilke figurer du vil have. Og her skriver du ganske enkelt, eksempelvis far, mor, dreng, hvid hund, og stor fisk. Det er de 5 figurer, jeg har valgt på mit skilt. I tekstlinje 2 skriver du, hvad du vil have til at stå som familie eller efternavn. Jeg vælger 5 for Kortelsen for familie, og så Poulsen. Herefter indtaster du et mobilnummer til adviseringen omkring pakker fra Post Danmark, så du får en sms, når din pakke ligger på posthuset. Du kan selv tilknytte en kommentar, godkender betingelserne, går videre til næste. Her vælger du, hvilken type fragt du vil have, og på alle emaljeskilte vælges altid uden omdeling til 0 kroner. Pakkerne bliver dog altid omdelt. Her kan du vælge mellem PayPal for internationale kort og Dankort. Vælger her Dankort. Så tjekker jeg igen min bestilling, og tjekker, at det er et korrekt skilt og de rigtige priser, og går til betaling. Jeg indtaster en kortnummer, udløbsdato og sikkerhedskoden bag på dit kort, og godkender betalingen. Alle betalinger via Vestergaard Products er krypterede og sikre betalinger. Tak fordi du handlede hos os. God dag.